Mit navn er Jan, og jeg vil i dag gerne fortælle jer om et anderledes projekt. Jeg prøver at skabe en anden slags bog, og jeg prøver lidt at bryde det her medie, så måske ikke helt forstår, hvad det handler om til at starte med, men det kommer. Det er sådan, at efter at have læst nogle bøger inden for personlig udvikling, kommunikation og det at organisere sig selv, altså det at udvikle sig og blive mere effektiv, der har jeg fundet ud af, at man behøver ikke at læse en 300-400 sider bare for at forstå principperne eller mekanismerne. Så jeg har savnet den her bog altid, den her bog, som der giver mig et overblik, som der fortæller mig, hvor fanden jeg skal starte min rejse. Og det er lidt den her bog, som jeg gerne vil give tilbage til teenageren og ligesom give et overblik. Så hvad er konceptet så i den her bog? Jamen jeg forestiller mig, at inden for de her emner, jeg talte om tidligere, at der har jeg kun værktøjerne, de enkelte grafiske værktøjer, modellerne osv. I den her bog, en lille bitte smule tekst, der ligesom forklarer, hvad meningen er med de her modeller, hvordan man bruger dem. Et eksempel på en model, det er den her, der handler om fokus. Oppe i toppen, hvis vi tager en opgave, så har vi 100% fokus på en opgave. Hvis vi ryger længere ned, tager to opgaver, så har vi kun 40% fokus på en opgave. Det vil sige, at vi er blevet 20% mindre effektive. Går vi helt ned i bunden og tager fire opgaver på en gang, så har vi kun 10% fokus på hver enkelt opgave. Og det er simpelthen fordi, at vi skal skifte vores fokus imellem hver enkelt opgave. Så der har vi mistet 60% af vores fokus. Og man kan sige, at det er måske en lille smule banalt. Jamen er det ikke bare det der med, at man ikke skal have for mange bolde i luften? Jo, det er det måske. Men det, der er så genialt, når man er teenager og ikke helt har forstået konsekvenserne af sine handlinger, det er, at man kan se, okay, gør jeg A, så sker der det. Gør jeg B, så sker der det her. Nu er jeg kommet dertil, at jeg har læst en del bøger inden for de her områder. Det der er det kun et lille udsnit af dem. Jeg har heller ikke læst dem alle sammen helt til bunds, men jeg har den lille idé om, hvad de handler om, nogle af dem. Men jeg har brug for at involvere nogle af jer andre i den her proces. Det er kommet dertil, at jeg ikke selv kan overskue den her proces. Og så har jeg fundet ud af, når jeg speaker, at så glemmer jeg nogle gange at trække vejret. Så nu vil jeg lige prøve at tage en dyb vejrtrækning, og jeg håber lige, I vil være med. Så bliver vi lige fyldt med energi igen. Nå, men jeg kommer dertil, at jeg har lavet en blog med lidt hjælp. Og her der håber jeg, at der er nogen, når de kommer i tanke om en eller anden metode, et værktøj, at de vil sende den ind til den her blog, og det kan være noget, man enten finder i en bog, eller finder på nettet, og så kan man copy-paste den, sende den ind til bloggen, der er der sådan en fin submit-form, og der vil den så blive shined op af det her team, der sidder bagved, og der sidder nogle grafikere og shiner de her op, de vil så rate de her blogindlæg, og hvis de bliver rigtig, rigtig gode, hvilket de jo gør, så kommer de sandsynligvis over den her bog, og tankegangen er så, at man vil få noget anerkendelse nede i hjørnet, at man har været med til at finde den her model eller det her værktøj. Så hvad er den helt store forskel på den her visuelle bog og en helt almindelig bog? Jamen det er, at her der får man kun overblikket. Man bliver ikke præsenteret for perspektiv og historier og hvilke områder det her emne ellers handler om. Det er simpelthen kun overblikket, og det er kun værktøjerne. Så alt det, som der skaber forståelsen i forhold til, hvordan kommer jeg i gang, og hvad skal jeg gøre, det er kogt helt ned til det. Så nu håber jeg, at det her det bliver en kæmpestor succes. Hvis det ikke gør, så er det også okay. Jeg skal bare have den der kopi, eller jeg skal bare have en kopi af den her bog på min boghylde. Så er jeg virkelig, virkelig tilfreds. Det er mit mål. Så det, jeg gerne vil opfordre jer til, det er at være en del af den her proces. Hvis I finder nogle værktøjer derude, de her dots, så vil jeg prøve at se, om jeg kan få dem til at give mening sammen. Altså connecten, og i sidste ende, så håber jeg, at jeg vil skabe den her visuelle bog, altså en hurtig læringsværktøjskasse. Så lige for at opsummere det, inden for emnerne personlig udvikling, kommunikation og læringsteknikker også for den sags skyld, og det at organisere sig selv, der leder efter de her værktøjer. Og jeg er kommet dertil, at nu kan jeg ikke selv gøre det længere. Jeg har brug for at involvere nogle af jer andre i den her proces. Så jeg håber, at der er nogen, der vil hjælpe mig, deltage, bidrage på den her blog. Og i sidste ende med et OK-bo, stort og vest. Så i dag der starter der en countdown på 100 dage. Og om 100 dage, så håber jeg, at det her projekt er realiseret. Så hurtiglæring, det starter i dag. Tusind tak, fordi I lyttede med.